Vi sidder lige herude på Altanas. Hov, du er til betalingskanalen, skat. Ja, det er bedre. Så længe, når man ikke kan se din nipple, så er det lige meget. Skat, du kan ikke være med i den her video. Nu holder jeg kameraet, sådan her kan man se. Jeg har altså licensordning for de her pisse store guns. License to the gun. Er det ikke et billede? Altså, det fortsætter jeg bare. Morten MP, vil du være stolt af mig? Ja, nej, det ville han faktisk. Ja. Jo, det ved jeg faktisk, han ville. Der er helt fejl. Der foregår det, at vi har været til en morgentræning, og jeg har fået en idé. Jeg har fået en vanvittig idé. Mm. Ikke, skat? Jo. Nu sidder vi lige og nyder noget frokost, og så ruller vi med den idé efterfølgende. Det er fordi, man kan se i thumbnail jo, hvad det er, vi skal nu. Ja. Der er cirka 50% af os, der er vilde med den her idé. Jeg kunne godt tælle for 110 i dag, kan jeg mærke. Hvad er det egentlig, du har løjet mig til? Skat, jeg kan lige tage dig og alle med på en rundtur. Vi lavede det her setup, det er ikke engang et år siden. Men det er et pissegodt setup. Det her setup lavede vi også, sådan lidt med henblik på, at jeg troede, jeg skulle lige køre lidt med noget mini e-shop af en art. Men nu skal jeg jo være coach. Og så fik jeg sådan en lyst til, at skrivebordet her, ikke? Det ved jeg ikke om nogen, om man kan se. Det er Jørgen, der har bygget det. Jeg tror, der ligger 2 eller 3 vlogs fra sidste sommer. Faktisk virkelig hyggeligt med, at vi det ordner vi. Så skrivebordet, ikke? Det vil jeg have herhen. Nej. Så Frederiksen, når hun har sin coaching-klienter, så kigger hun ud i gården, på naturen og får lys i ansigtet. Og så vil de også gerne, at jeg får en ny goals coaching-kalender. Den skal selvfølgelig hænge her. Jeg siger ikke, det er den, der gør, at jeg vil have lavet det hele om, skat. Det er ikke det, jeg siger. Den skal hænge derovre. Den skal hænge her. Der er 1 meter bred. Bag gardinerne. Jamen, de skal jo selvfølgelig ikke lige være der. Så vi skal flytte gardinerne? Ja! Hvad? Gud, tager de egentlig meget lys? Den skal hænge her. Så har jeg så tænkt, så siger du så, hvad med spisebordet? Spisebordet, det har jeg tænkt, der skulle. Så herhen, så spejlet skal vi også have flyttet. Kan man se Jørgen nu? Godt. Spejlet skal vi også have flyttet. Så tænker man så, hvad med sengen? Sengen, den vil jeg så have. Kan jeg vise nu? Ja. Så vil jeg så have rykket sengen her over. Og simpelthen har omrokeret så meget på hylderne, at vi bygger opad, så det er over sengen. Kan man ikke gøre det? Altså, du er nok nødt til at smide noget ud, så. Du har cirka det her plads heroppe, ja, til at gøre godt med, for de 4 hylder hernede. Men skat, du har jo også lavet en helt ny hylde der, fordi at din tøj til hylde, den faldt ned. Ja. Men det kan også være, at jeg får dig logget til, at vi bruger det hele ud og sætter på herovre senere hen. Men dem tog vi lige senere, kunne jeg mærke på dig. Jeg tror, vi skal stoppe kameraet nu. Jamen, der er lige lidt mere forklart. Okay. Og så den her lille kommode, fætter. Den vil jeg gerne have herover. Og der har vi lige noget med et mærkeligt gammelt tv-stik, der stikker rigtig langt ud fra væggen, så det kan også blive et spændende projekt. TV ved jeg ikke, hvor skal stå endnu. Alle lamperne skal også flyttes. Ja. Men det her spejl bliver hængende. Jeg elsker dig højt, mand. Ja, du gør det så. Har du overvejet, hvad vi skal bruge af værktøj? Har du sagt, fordi jeg har ikke noget værktøj i dag? Nej, men jeg tror, til at flytte rundt behøver vi ikke rigtig noget. Men mindre du insisterer på, at vi skal bore i den bagvæg i dag. Det kan jeg ikke. Jeg har ikke noget værktøj, siger jeg til dig. Nej, men så er det jo sådan der. Okay. Bare, der skal bare bruge din manpower. Hvad? Du kan da dødløft pisse meget. Back squat pisse meget. Jamen, jeg skal ikke skubbe noget op inde i den her lejlighed. Okay. Det skulle lige være billede. Hvad siger du til det? Lad os få det overstået. Okay. Jeg er spændt. Det bliver godt. Skal nu tage sådan det? Det bliver bare så godt. 5 minutes later. Hvad for noget, skat? Jeg vil dø ind i. Over hvad? Jeg ved, lige om lidt, så skal du have flyttet 48 milliarder ting. Og det kommer til at stå ud over det hele. Hvordan er det, jeg har det med råd? Du har det rigtig dårligt. Ja. Rigtig skidt, skat. Jeg har lige brug for... Jeg skal have en pep for... Jeg skal coaches lidt her. Hvad er det, jeg har sat mig selv ind i? Hvad er det, jeg er blevet ordret ind i? Jeg kan bare mærke, og hvordan kommer jeg over den her bakke? Vi lægger noget musik ind over det her. Skat. Men jeg skal bruge dig for helvede. Det er sådan, jeg skal bruge. Skal du bruge noget musik? Det
Det du mærker lige nu, skat, ved du hvad det er? Det er bekymringer. Utryghed, stress. Bekymringer findes kun i fremtiden. Så lidt prikken i venstre arm, tror jeg. Eller også er det begrænsninger for min fremtid. Jeg kan faktisk ikke lige helt huske, men jeg har i hvert fald lært det på goals coaching. Vi har kun nuet. Og lige nu men er ingen skade sket. Nuet er pissegodt. Men lige nu er ingen skade sket, skat. Og du kan ikke forudsige fremtiden. Det kunne også være, det kan mirakuløst gik sindssygt godt skade. Skal vi bare købe en større lejlighed? Der siger du bare. Og hvad hedder det? Der er lukket om søndagen i lejlighedsshoppen. Okay. Lejlighedsbutikken, skal du tænke på. Så her, ja. Derfor var vi her. Ja, okay. Ja. Ej, det kommer til at rode et par timer. Jo. Okay, så det der vil sige, vi starter med, det er faktisk, at jeg får omrokeret sådan, at der er... Okay. Alt på hylderne, okay. Behøver at stå på gulvet. Kom op og stå. Kom. Ja, godt. Det yes. Woo! Det, der skal ske nu, er, no. Du får tømt ud i de fire hylder, yes. Og får fjernet det. Ja. Med en stor skrat helst. Nej, okay. Så rykker vi om på den der, og den der møblering der, det skal trækkes herover, sådan, så vi først og fremmest kan få sengen. Ej, nu tror jeg, folk bliver rundtosset. Det kan man se i videoen. Vi går i gang. Joachim, han har investeret i eget udstyr. Han har faktisk investeret i sig selv. Det står her, hvad det hedder. Milwaukee Packard. Det har jeg hørt på i et halvt år. Og jeg har brugt 3 måneder på at prep Joachim til at skulle bruge penge på det her. Fordi det koster lidt. Men har du fortrudt? Overhovedet ikke. Nej, vel, skat. Kom da indenfor, altså. Okay. Jeg går også bagud. Hvilken vej går du? Hvilken vej er din vej? Ej, skat. Nu kan du bare komme op til alle lånerne op på 5. sal! Kom ind i elevatoren også. Nej. Du er sådan en glad mand, jeg elsker det. Ej, men det her er ikke bare det, man ikke skal gå 4 gange for at få... Ja. Fordi Frederik har opbestemt sig, hvordan fuck man skal bruge igen. Nå ja. Jo. Og jeg går jo ikke med ned og henter ting. Nej. Ej, det behøver du heller ikke nu. Så du kan faktisk godt give et bidrag til det her? Ser du det? Jo. Jeg møffer. Okay. Jeg...
giver jo ballemassage. Og hvis fordel er det til? Din. Min. Ah. Så er det min bagdel, der går det går ud over. Jeg skal jo ikke, når du ikke går så meget på trapper, så skal jeg faktisk ikke massere så meget. Jamen, det er helt hul i hovedet, det er det altså. Tror jeg bare, at vi skal slukke den der. Så Milwaukee-holdet Saturday er klar. Kan man bruge spejlet som vinkel? Jeg ved det ikke. Hvis man kan høre børn, der lyder som om de er ved at blive slået ihjel, så er det bare nede fra vores skov. De lever fint, men Er I klar til at rykke noget mere? Ja, det er godt nok få detaljer, vi mangler. Jeg sad lige og gennemgik, YouTube, det kan jeg sige til dig også. Min YouTube-kanal. Ja? Det tog os jo 3,5-4 videoer sidste gang at lave det her, fordi at vi skulle ud og købe det show der i IKEA. Hele sengen skulle bygges om. Vi satte det der gardin hejs op. Det der bord sad i sit spisebord. Du byggede hele skrivebordet. Hold kæft, et show jeg udsatte dig for sidst, skat. Den her gang, der er det jo ingenting. Hvor mange dage har du brugt på det nu? En halv. Ej. Og vi har cirka stået på i et døgn nu. Så det er ikke bare et halv. Det har jo stået stille de sidste 8 timer, skal til. Og plus 8 timer sovetid. En hurtig rundvisning i en form for modlys. Skrivebordet er på plads. Op ad vinduet. Så har vi TV'et, som har en form for plads her. Skal stadig lige mærke den. Det her spejl, det skal vi have boret op i dag. Det skal op og hænge. Så vil jeg flyttet det her gardin. Vi vil faktisk ikke undvære det, men det skal ikke være der. Jeg vil have flyttet det herhen. Det er i hvert fald noget, vi lige skal teste, om det sådan ligesom skal dække for. Det er også fordi Joachim, han står typisk tidligere op end mig, så ser han lidt YouTube og sådan noget, og så lyset fra skærmen kunne blive skærmet af gardinet til, når prinsessen hun ligger herovre og putter, ikke? Ja, tak. Og så skal vi have flyttet den her lampe, det er spisebordslampen, så den skal herop over. Så tror jeg, vi skal have det her ned igen og sætte nogle billeder op, men det bliver så ikke i dag. Så det er småtings afdeling. Vi er altså sådan rimelig ved at være der. Hvor fanden havde jeg tænkt, hvordan den skulle være? Det kan jeg godt. Ej! Ej! Wow! Kan du mærke, hvor meget jeg bare skal danse og råbe ind i det spejl? Ja. Kan jeg også, skat. Der er god energi. Det er som om, der er god energi på den væg her. Den væg derovre, den har aldrig haft god energi. Og det er der nogen, der kalder mig med. Jeg siger. Hvad siger du? Men jeg har ret. Der er dårlig fængsvæg over på den væg. Hvad var det, vi havde i nat? Der var kun fæng. Der var ikke sway i nat. Det lyder, men vi sov bare i nat. Altså, slap lige af. Jo. Vi var bare nogen, der sov rigtig godt, og nogen, der sov helvedes til herovre. Der er sgu ikke nok sway. Kæft, du er stærk, skat. Skal du lige have hvad sagde du? Var det første gang, vi søgte? Ja. Ej, sådan var det, da vi købte det. Jeg fået det simpelthen så billigt. Selvfølgelig. Kan du ikke huske, vi kørte ud og skulle hente to store spejle? Det var jo kraftigt. Det var en helvede at transportere os to kæmpe spejle, der ikke skulle smadre. Her ser vi en tømrer. Jeg skulle lige sige, at kæft noget fedt content, du lægger ud. Det var ikke meget værktøj, der lige skulle bruges der. Det var sådan lidt antiklimaks. Jeg har lært som håndværker, der siger man meget. Antiklimaks? Nej, hvad var det andet, du sagde? Boop. Boop. Det tænker du ikke over, du siger hele tiden. Det siger du hele tiden. Boop. Boop. Og det om, hvad kalder du det for? Skruemaskine. Yes, det er nemlig helt korrekt, den her skat. Ja, tak. Har du bits? Ja, fordi Jokke, han har jo bitmag. Ej, for satan, han er udstyret i orden. Jeg synes, du
gør håndværk til en meget elegant procedure. Tak skal jeg. Jeg er også meget professionel og elegant. Det er du jo, skat. Jeg er bare ikke med dig på arbejde. Jeg kender dig jo i en anden konstellation. Nu kommer vi til det allersværeste. Jeg kender dig jo i en anden konstellation. Eller? Nej, skat, den dør her. Ja. Du må lige op dit game. Jo, tak. Tak godt. Nu kommer den sværeste øvelse. Som er? Du skal høre efter, hvad jeg siger. Oh, fuck. Skal jeg slippe det her kamera? Ja. Nå, okay. Skal vi samarbejde nu? Ja, lige præcis. Jeg gør sådan her med tv-skærmen, kan jeg mærke. Først nu. Okay. Jeg kan godt huske, hvordan det er. Ikke? Det er så sjovt at være tømmer om i 10 minutter. Nå, ja. Jeg tager op mod mig. Op mod mig. Op mod dig. Ja. Værsgo. Tak, Gud. Æft, hvor lækkert, mand. Ligegyldigt, hvor mange ting, man skruer i væggen, så vil det altid være den der kram af... Men sidder den nu egentlig ordentligt? Selvom man ved jo godt, den sidder ordentligt. Man kommer altid bare lige sådan... man sidder den i noget pus, eller sidder den i noget mursten, eller bare den sidder den i mursten, men alligevel... Det er jo en IKEA-skrue. Åh, hej skat! Hej! Ja, det sidder skide godt. Og hej, det var redigeringsfrøk. Jeg vil bare lige sikre mig, at I er med på nu. Det der sker, det er, at Joachim og jeg vil rykke det her gardin, for så at finde ud af, det var noller. Det skal faktisk tilbage og hænge. Og det er også en del af en ryk rundt proces, det er lige at mærke efter. Okay skat, du skal ro. Ja, så ruller vi med det igen, det kan jeg godt se. Og støvsuger du med lige med et spor? Ja, vi har valgt at beholde gardinerne, gutter. Woo! Dagens indretning i dag har lært mig, hvad gardiner gør for et rum. Også gardiner, der ikke sidder foran vinduet. Du har ikke lagt slagbordet, vi lige har brugt nede på sengen med. Hvad må man ikke det? Nej, det er så pisse døde. Nej, okay. Skat, jeg sørger altid for at få dig til at se godt ud i de her videoer, du rigtig laver noget. Og jeg hunser rundt med dig, det er mig, der er hjernen bag det hele. Hva? Det er sådan, men skat, nej. Det er dumt, nej, du? Nej, altså, men du er så medgørlig jo. Yep. Jeg tror, den er ikke. Nu skal jeg passe på betonloftet, det ikke går i stykker, skat. Her ser vi lige et afsluttende øjeblik, om man vil, fra Joachims side. Det sidste billede bliver hængt op, og så er vi klar til at vise jer det færdige resultat. Se nu lige. De hylder der, de skulle da bare have været så straight fra starten af, det føler jeg lidt. Vi har fået et meget mere roligt space. Vi har også fået et space med langt mere gulvplads, og jeg simpelthen jeg får lyst til at sætte mig i midten af det gulv, og bare sprede mine vinger ud, mine projekter, er det så. Fra skrivebordet har vi dog på at se en udsigt. Ud hele gården med det flotteste eftermiddagslys. Jeg kan faktisk næsten ikke. Det er så dejligt roligt herinde nu. Ikke at det ikke var det før, men det var lige nøjagtigt det her, jeg havde lyst til, da jeg sagde til Joachim. Jeg har brug for, at der bliver nyt og friskt herinde. I love it! Er du med, skat? Ej, nu skal den kraftedme have nyt batteri. Du er så dårligt forberedt til de her optagelser, skat. Det er ikke noget med den her, den siger du først nu. Altså, så må du sige, det er en god tid jo ligesom. Fanden godt, jeg har ekstra batteri. Så, skat. Nu ruller vi. Det var vist til betalingskanalen, det du havde gang i der. Ja, det er ikke let altid det. Jo. Og har vi tjent en krone på den betalingskanal så far? Nej. Hej holdet. Hej holdet. Nu er vi så blevet færdige. Og I har lige set det færdige resultat. Og nu vil jeg så spørge Joachim, hvad han synes om det. Har du ikke er det det her, du har hævet mig hånd til?
og kommentere på vores egen lejlighed. Ja, hvad for eksempel, hvad synes du om det nye setup? Det eneste, der har faktisk hænger, hvor det gjorde før, det er den lampe derovre. Den hvide lampe, spejlet og stolene, der står under. Og gardinet derovre og gardinet her. Ah, også det billede. Det derovre. Det var faktisk en lorte kommentar, jeg fik stoppet der. Nej, det har du sgu da hængt op. Nå, det er rigtigt. Nej, der vil jeg faktisk sige mit forsvar. Det var faktisk dig, der gjorde det. Mm. Jeg satte skruen. Mm. Den velsiddende skrue, om jeg må bede. Og den sidder rigtig godt. Og spejlet er stadig helt. Nej. Men det var i stykker, før jeg var ved at være. Ja, lige præcis. Jeg synes, det er blevet et fint sæt. Er det rigtigt? Ja. Jeg elsker gulvet. Gulvpladsen. Ja, du har allerede brugt gulvpladsen, ikke? Jeg har lige siddet lidt i skrædstilling. Kan man sige. jeg synes også, det var godt, det vi havde før. Men det er fedt, det her. Det er som om, det gør, at der er færre ting. Du roder mindre her. Jeg tror aldrig, vi har haft så lidt omkring, som vi har nu. Nej, det gør jeg faktisk også. Ja. Det er meget luftigt, og det er lækkert. Virkelig klog i går. Hvad var det, jeg sagde? Det var noget med det med space. Du sagde det faktisk ikke, det var ret klogt sagt. Det er som om, der var space til... Kunne man udfolde sig? Var det du sagde noget med? Jo mere rummelighed der er i et rum, jo mindre... Eller var det omvendt, jo mere space der er i et rum, jo større rummelighed? Jo mindre rodelighed, jo mere rummelighed. Nej, det er ikke en god... Kan du godt høre? Jo mere... Der modsatte du lidt dig selv. Jo mere space, jo mere rummelighed. Ja. Der synes jeg godt, vi kan citere dig for. Jo mindre rodelighed. Det var rodet. Nej, ikke mindre rodelighed. Det er da det samme som rod. Mindre rodelighed. Jo mere rummelighed, jo mere rummelighed. Rodelighed. Oprydelighed. Så siger mit... De bliver altid så gode, de her vlogs, når jeg er med. Jo, de gør, skat. Du er en god. Luft, der er ikke dækket. Jo mere økonomisk kører man. Alright. Tak til dagens sponsor. OK Benzin, tak. Alright. Især i disse tider. Vi skal videre i teksten, skat. Nu skal vi bruge den her space til noget. Kan du? Tak fordi I så meget, vi ses til næste. Ses. Vi ses til næste. Næste vlog. Det var dejligt, du gad at lave en vlog. Det var fedt. Du afgiver bare sådan en, jeg gider ikke være her meget. Overhovedet ikke. Elsker at være her. Kan du sige tak? Kan du sige tak, fordi nogen så med? Tak fordi nogen så med. Hvad får du at sige? Det er lang tid siden, du ligesom er afsluttet, hva'? Kan du lige lave det? Det er i dag. Jeg kan du lave det? Jeg synes bare, men lort, smiler du så lige i baggrunden? Gutter, tusind tak, fordi I så med i den her video. Ja, jeg glæder mig til, at vi ses i den næste kæmpe møs herfra. High five! High five!